blandt folkene, eller de forskellige folk i begyndelsen af den kolde krig. Der var USA på den ene side, og Sovjetunionen på den anden side. Og så dem, som støttede de forskellige, eller begge lande. I de vestlige historiebøger, altså her, som vi er nu, der har vi altid fået at vide, at det var Sovjetunionen, der var de aggressive og ville ind og prøve at skabe eller overtage verdensherredømmet. Det var simpelthen dem, der gik ind og med militær magt gik ind og forsøgte at prøve at overtage. Og de mente, at NATO var en militær gruppe fra USA, som simpelthen kun havde det hovedformål på at udøve militær vold mod de andre lande. I Sovjetunionen, der mente man noget helt andet. Der var det USA, der gik aggressivt til værks. Altså, de havde jo nogle atomvåben, og man kunne se, at deres styrker de lå jo i Japan, altså i østgrænsen, og i Vesttyskland og i Tyrkiet. Så det var sådan meget pressende med Sovjetunionen. Hvor USA, de har jo så, og det vil så sige, at de har meget kontrol over de eneste industrialiserede del. Men omvendt så havde de jo meget indflydelse på USA, og det vil så sige, at undtagen den sovjetiske magt. Og det vil så sige, at præmissionisterne mente jo så på grund af det, der står udsat sig af deres Sovjetunionen, og det de modarbejde, det var jo for eksempel de der erstatningsbetalinger, fordi de har fundet efter 2. verdenskrig, der har dækket af skader og så videre. Og der mente de så, at de gjorde det, fordi så Sovjetunionen de kunne forblive svage hele tiden. Og det var så sådan, de gerne på med erklæring til en kolde krig. Værsgo. Ja. Min tekst den handlede så om, hvordan eller det er en bog, hvor det så er forklaret i præcis, hvordan Amerika de gik ind og meget defensive, på samme tid meget offensive